det venter vi. Er en top af det her. Så tror jeg, vi stopper der, så går vi ned igen. Okay? Så har vi et mål alle sammen. Vi skal hjem på den næste der, så der er det. Jeg tror på det der. Og der er det sådan toppen med det her. Og så går man så den her. Inden næste gang. Ja, den er bare den 3 vandfald. Så det er det stedet på mig. Der er langt op. Der er ikke plads. Prøv at gøre op. Sidste runde.